Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jeg var helt glad over at komme ind og få gode 30 minutter, og det gik godt, så jeg er rigtig glad. Hvad betyder det egentlig for dig at få vist, at du stadig har mål i støvlerne, selvom du har været ude i noget tid? Det er rigtig dejligt at komme tilbage og lave et mål. Det, jeg angriber, og der skulle gerne være sådan nogen i fødderne, så det var skønt. Vi fik de 3 point og et mål, det kunne jeg ikke have ønsket meget bedre. Ja, du scorer i din comeback-kamp. Hvordan er sådan stængerne og formen og så videre? Hvordan har du det? Altså, jeg vil sige, at de første 10 minutter i lørdags, de var rigtig hårde at komme over. Jeg kom ind i 60'erne, kigger op på ude i 69'erne, og så står jeg bare hiver efter vejret, ikke? Da de første 10-12 minutter ligesom var over, så følte jeg mig okay. Og så laver jeg også målet, det giver selvfølgelig også lidt luft, men det var hårdt lige i starten, men jeg føler mig egentlig okay tilpas. Du kom op, blev en del af Superliga-holdet, du fik også et indhop og en kamp fra start faktisk. Hvordan var det der med, at du så blev sat tilbage med en skade? Kan du prøve at sætte nogle ord på det? Ja, det var rigtig dejligt på det tidspunkt at være inde omkring det, ikke? Og det er det, jeg har kæmpet for hver dag selvfølgelig. Og så ryger man ud med den, og så bliver man ligesom sat noget tilbage, ikke? Så det, ja, man går lidt for sig selv og skal styre sit eget game der. Så det har været lidt specielt, men jeg føler mig godt tilpas nu her igen, og blevet godt, taget godt imod, når man er kommet tilbage og sådan. Og der har også, jeg har fået hjælp med nogle af dem, som har været igennem samme skade, og snakke med dem om det og sådan, så det har egentlig været okay, selvom det er ikke det samme, som når man er ude at træne her. Man ryger lidt ud af holdet på en måde, fordi at man går lidt i sin lille egen verden, og når de andre kommer ud her på banen, så går man bare over i styrkerummet og får lavet de øvelser og de ting, man skal. Så det er lidt sin egen lille verden, man går i, når man ikke kan være herude og spille. Selvfølgelig er der nogle hårde dage, men det er bare om at komme over dem og lave sine ting alligevel. Fordi ellers så, når man kommer tilbage her, så ser man altså bare ikke god ud. Så det synes jeg er vigtigt, at det er sådan, man tænker. Jamen, selvfølgelig er jeg sulten efter at komme ind og spille noget Superliga-bold igen. Men her i starten, der tager jeg det stille og roligt. Jeg skal i form, og jeg skal vise først og fremmest på U19 og reserveholdet, at jeg er tilbage. Og så må det andet komme bagefter. For nu af, der gælder det for mig om at komme i form først.